glas, og det kommer til at ligne hvidvin. Og derfor bliver det jo i den, og så har jeg rød i den anden, og så vipper jeg, ikke? Og så hælder jeg ud og tager billedet overfra, ikke? Okay. Den der med, du havde husglas i, for at det skulle blive helt stivt. Hvis jeg har 3 glas stående her, så i 2 glas har jeg proppet husglas i, der er stift. Og så har jeg jo væske i den her, og når jeg så rejser det op, så kun det væske, der ryger ud. Så er det det her væske, der ryger ud hen over de 2 andre glas. Nå, på den. Men i, når jeg redigerer billedet, så vender jeg jo lige en gang, til det står sådan her. Okay. Så står der 2 glas med hvidvin i, og et farveglas. Og på den måde. Okay. Lige præcis. Der er, det er lidt forskelligt fra det her. Hvis man tager af farvet væske, hvis I vil tage af en flaske med noget farve i, eller noget glas, og det behøver sikkert at være high speed, men med noget, et sodavandsglas, eller et eller andet med en sodavand i, så er det rigtig mange gange meget bedre at få lys bagved op på noget hvidt, end at stille flaske. En flaske vil jo give reflektor på glasset og det. Men her så kan man bedre kigge igennem, væsken. Og nu har jeg ikke gjort det her sådan vildt mange gange, men jeg så et tip, og jeg har ikke prøvet det, men det er at sætte sådan en der på, for at lave lidt sjov lys. Ja, så er der nogen skyld ikke for at spise chips derhjemme. Jeg vælger lige her første omgang at gå noget højere op i lys. For det første går det ikke så stærkt. Jeg prøver at starte med 16. Så sætter jeg den hernede. Så skulle vi gerne have den til at lyse rimelig op. Ja. Ja. Okay, kan du lige løbe over og holde det? Ja, man kan også lukke lys. Nej, kan jeg ikke. Kan du lidt fremad holde? Hvorfor blitsen om det? Det var ramme på bordkanten, var det ikke, jeg tænkte. Jeg tror, vi skal lidt længere tilbage med. Det ved jeg. Men skal den ikke være længere fremad? Hvis du, eller kan du godt ramme den helt hvid? Hvis den skal Jamen, det finder vi ud af nu. Okay. Gider du at tage kameraet? Ja, hvor er det hen? Stille det her, og så stille fokus på glasset. Det skal nok lidt højere op. Det er ikke det bedste tip. Nej, det er der. Det er sådan et, min kone har været ude at købe til. Og det har hun. Der er ingen grund til at købe det til 700, når man kan få det her til 200. Men så købte også lige de her sko, de koster kun 1400. Det du skal ligesom fornemme, det kan godt være, at vi skal have den drejet egentlig på højkant. Det ved jeg ikke, men det kan du lige vurdere. Du skal fornemme, at det her det er en bordplade. Jeg holder det lidt skævt, sådan her. Altså nu er det meget groft, ikke? Men jeg holder det lidt skævt for, at man skal fornemme, det er en bordplade. Er der en, der gider at give mig den klud her? Jeg er ikke helt ret i det der med, at det ikke kan betale sig. For at det ikke skrider. Og så lige kanden også. Kan du? Jeg skal bare lige have lidt... Ja, Kører du bare, så du kun... den står stadig manuelt i fokus. Ja, men jeg skal bare lige have den... For når jeg slipper kameraet, så vælter det lidt. Sådan der. Mit Jeg elefant tager bare manuelt fokus herfra. Det prøver jeg manuelt. Ja. Jeg tror, jeg skal have lidt mere der. Næsten over. Der har jeg taget sådan noget elefantsnot, kalder mine børn det. Jeg ved ikke, det hedder vist nok også sådan i skolen. Ligesom for at få det til at hænge lidt fast. Og så er det jo øjemål nu, jo. Ja, så fik vi lidt ud af. Skal vi se noget flytte? Ja. Ellers kameramæssigt er det helt samme indstillinger, jeg har. Hvor højt bygger du den op der, du vil have? Det, hvis du bare har fokus på glasset, så er det jo mig, der styrer. Ja, men jeg har taget den sådan glasset, altså. Ja. Det kan godt være, at den er lige småt nok, og så må vi lige efterstille den bag. Ja. Jeg tænder. Ja. Jeg ved ikke, om den stadig har forbindelse til. Men vi kan lige prøve den. Lige lidt mere. Okay. Slukker nu. Det var for tidligt. Ja. Men
Imens så gør jeg lige sådan der for at finde din wifi-forbindelse igen. Du slår den bare til herfra, ikke? Jo, længere. Ja, den har fat der. Så, ja, det har den sgu også. Er det der, du vil lade den falde? Ja, det er cirka. Det giver dig den. Men du sætter gerne en weekend der til sådan et enkelt billede. Nej. Vi er. Og så må det er altså irriterende, skal jeg hilse at sige, hvis man har en dråbe, der ligger på bordet. Fordi det afslører egentlig rimelig meget, hvad det er, når den løber nedad. Altså. Hvordan gør du så det hjemme? Så en hjælper til at trykke over? Nej, det gør jeg det helt selv. Men der kan jo så komme herom, der har bordet bare, og så starter jeg. Du kan jo bare lade den stå med 10 sekunder, Flemming. Ja. Det er jo ikke et spørgsmål, hvor lang tid. Og du kan jo også have fjernudløser til kameraet. Ja, det kan man også. Men jeg har, en omlygt, den vil jeg også have vist der, det er egentlig et vigtigt redskab, sådan til man ikke til man kan komme kan rundt. du have fjernudløser til kameraet, så den starter 2 sekunder, så kan du selv stå med blitzmann. Ja. Vi slukker. Og nu. Ja, vi venter lige. Jamen, jeg har faktisk en rigtig flot... Jeg skulle lige have flasken med, jo. Ja.